Hej Stenbuk, hvor er det fantastisk at se dig, og velkommen til din klaverjant Vicky Starot. Inden vi går i gang, så vil jeg lige starte med at sige, at det her det er en generel læsning. Og for at få budskaber kun til dig, så vil det kræve, at du får en personlig læsning. Så klik ned i hjørnet og send mig en besked, og så finder vi ud af det. Den her læsning er til Stenbuk, Sol, Måne og Ascendant. Og lad os komme i gang, fordi du er sikkert dødspændt på, hvad fremtiden bringer til dig. Jeg må starte med at sige, at du gennemgår en kæmpe forandringsproces. Og det siger jeg, fordi vi har tårnet. Og tårnet kommer altid, når det er sådan, at de rammer, vi befinder os i, ikke rigtig passer os længere. Så er vi nogle gange nødt til at bryde nogle vægge ned for at bygge nogle nye. Og nogle gange er det, fordi vi har for meget plads, og vi ikke er så mange længere, så er vi nødt til at gøre vores slot lidt mindre. Og andre gange, så er vi nødt til at bygge ud, fordi vi bliver flere på vores slot. Så du gennemgår altså den her forandringsproces. Og det skal jeg nok komme ind på senere. Men på nuværende tidspunkt, der sidder du i den her situation, at du surmuler lidt. Vi har 7 mønter, og 7 mønter handler om at være frustreret over den situation, som du sidder i. Så hvad er det, du er frustreret over? I det her tilfælde, der er det en mand, der sidder med sin skovl. Så der er altså noget arbejdsmæssigt, som ikke helt er, som du gerne vil have, det skulle være. Fordi prøv lige at se det der triste ansigt. Det er der lige til at blive deprimeret af. Så måske er det arbejdsmoralen, der fejler noget. Måske er du drænet rent energimæssigt og ikke rigtig kan overskue og skal udføre et stykke arbejde, som du har lovet at udføre. Måske kan du ikke se formålet med det længere. Måske sidder du bare fast og ved ikke helt, hvordan du får afsluttet det her projekt, som du skal lave. Men i så fald er du sådan rimelig opgivende. Det, der er enormt vigtigt, at du gør her i september måned, det er, at du giver slip og kommer af med din vrede. Alt det, som du har været udsat for. Alt det, som hvis der er nogen, der har såret dig, hvis der er nogen, der har gjort dig ked af det, hvis der er nogen, der har gjort dig sur eller vred, få det ud af dit system, fordi det blokerer dig altså i at blive færdig med dit arbejde. Og når jeg siger, at blive færdig med dit arbejde, i det her tilfælde, der skal ham her høste de her mønter på det her træ, men han overgår ikke engang. Altså, så det her med, at du er energiforladt, og du er træt, og grunden til, at du er det er, fordi du ikke har restitueret, du har ikke passet på dig selv, og du har ikke du har glemt at vande dit træ. Altså, du har glemt at give dig selv næring, du har glemt at give dig selv omsorg. Og det handler særligt omkring din arbejdssituation. Så hvad er det, der foregår på din arbejdsplads? Hvad er det, der dræner dig så meget? Er det, fordi du ikke vil være der længere? Er der kommet en ny leder, som gør tingene helt anderledes? Og er det det, der skaber den her frustration? Men du er i hvert fald nødt til at gøre noget. Det gode, når det er, at vi har 7, det handler om muligheder. I kortspil plejer man at sige 7 og flyver, og i det her tilfælde, der kunne jeg godt kaste kortet langt af pokker i vold, fordi det er altså ikke en særlig sjov situation for dig at være i. Så på med ja-hatten, ud og spark til fodbolden, eller spil noget volleyball, eller skru på din bil, eller knallert, eller hvad hedder det, dans noget yoga, skulle jeg til at sige, det danser man ikke, men dans og dyrk noget yoga, hvis det er det, der fungerer. Man skal i hvert fald af med den her vrede, der ligesom har ophobet sig, og så skal du have leveret budskabet til den rette vedkommende. Når det så er sagt, så har du altså fået stavenes S, og stavenes S kommer altså med en kæmpe sejr.
Der er altså noget, der virkelig lykkes for dig, trods den der, trods den her ugidelighed, så er der altså virkelig noget, der lykkes for dig. Noget, du kommer i mål med, og noget, du sejrer med. Når vi har S, S er det første kort i den lille arkana, og S, det kommer med en ny begyndelse. Noget nyt, der skal til at ske. Og der skal i den grad til ske noget nyt, fordi du har tårnet. Jeg tror i øvrigt også, du fik tårnet sidste måned, hvis ikke jeg tager helt fejl. Men nu har jeg jo en hukommelse som en si, så jeg må hellere holde mig til den her måned. Og der er altså fart på drengen, og det går altså lidt stærkt. Og derfor vil du nok også kunne mærke nogle humørsvingninger, og du kunne mærke, at det brænder lidt inden i dig. Og derfor er det altså enormt vigtigt, at du handler på de her følelser. Og særligt, hvis du bliver vred, eller frustreret, eller hissig, eller, for det er helt okay, men du skal af med det på en konstruktiv måde, og du skal huske at komme af med det, altså. Men når vi har tårnet, så er der altså den her forandringsproces i gang. Og du gennemgår altså en større forandring med dig selv, og det skaber altså lidt konflikt inde i dig. Accepter det her, den her midlertidige konflikt, fordi der kommer altså glæde med sig. Vi har jo turtelduen hernede. Prøv lige at se den smukke fugl, mens alt kaoset sker, så kommer fuglen. Vi har kærligheden, vi har det positive, det klare, alt medgangen, som kommer flyvende. Så vid, at i alt kaoset, så sker der altså en positiv forandring med dig. Og du er altså i gang med at åbne dit tredje øje. Der er altså ved at ske en spirituel udvikling med dig også. Så accepter et midlertidigt kaos, for det kommer ikke til at fortsætte på den her måde. Men for du har også månekortet, og jeg tror ikke engang, du kan se, der er et ansigt op i, eller sådan en maske op i månen. Og den her maske handler om din maske. Så det er altså på tide at få smidt din facade. Det er på tide at, alt det her, du har skjult, alt det her, du har holdt inde i dig selv, det er på tide at simpelthen smide masken med hud og hår og få det ud, altså ud til rette vedkommende. Vi har to hunde, en rød og en rød og en hvid, og rød handler om lidenskab, og hvid handler om det uskyldige, om det mest klare og guddommelige. Du er altså ved at finde ro inde i dig selv, og du er ved at finde ud af, hvem er du, og ved at få styr på din maske, skulle jeg til at sige, at den behøver du ikke længere. Og det kan altså godt, give lidt krig ind i dig, men det fortsætter altså ikke på den måde. Og så har vi har krebsen hernede, fordi månen er jo krebsens tegn, som bader i vandet. Så der er altså rigtig mange følelser inde i dig og i den her proces, som du gennemlever i september måned. Når det så er sagt, så kommer der altså også til at være noget konflikt blandt andre mennesker, fordi vi har fem stave, og fem stave, altså du kan næsten se, der er et vulkanudbrud uden lige her, og de her to personer er altså på vej til at gå i kamp mod hinanden. Så hvem er det, du kæmper med? Altså, jeg har lyst til at sige med alt det, jeg har sagt i forvejen, at den her konflikt handler om en konflikt inde i dig, om at få ro, fordi når vi har stavene, så handler det om at være grounded, det handler om at have jordforbindelse, og det handler om at have forbindelse til sin indre Gud eller Gudinde. Så måske du i virkeligheden har været disconnected i alt for lang tid, og at,
at du i virkeligheden har brug for det her vulkanudbrud, du har brug for et totalt meltdown, for at du kan restituere og komme dig selv. Så pas lidt på dit helbred, måske i virkeligheden er den her kamp en begyndelse, en begyndende influenza, eller noget midlertidig virussygdom, som kommer til at simpelthen lægge dig ned, så du kan restituere og genopbygge dig selv. Fordi du har altså også haft en periode, hvor tingene virkelig er gået stærkt, altså, og du gennemgår den her kæmpe forandringsproces, på nuværende tidspunkt. Tag lederskab, leadership, tag lederskab over dit eget liv, og ved, du er på rette vej, selvom at det hele det konflikter, ved, at du er på vej et rigtig dejligt sted hen, og at tingene tager bare lidt lang tid, og du er lidt utålmodig, for du så helst resultatet komme i går, men det er altså nødvendigt, at du ikke skal igennem den her fase. Det næste kort, du har fået, det er ukuelighed. Løfter op over trængslerne. Så det her med at nogle gange visualisere, hvis ikke du kan se tingene klart, hvis ikke du kan se dit mål, så nærmest forestil dig, at dine ben, de bare bliver længere og længere og længere, og at du, om så det er 20 meter høj, du bliver, at du så har et helt andet perspektiv, og det er nemmere at se målet. Fordi nogle gange blokerer vi os selv, fordi vi ikke kan visualisere os til der, hvor vi gerne vil hen. Se din frygt i øjnene, frigør dig fra frygtens magt. Så hele det her med, at du holder enormt fast på din vrede, du holder fast på dig selv, hvilket gør, at din maske på månen her, den bliver tykkere og tykkere, den bliver sværere og sværere at pille af. Smid din frygt. Se din frygt i øjnene, på den måde, der bliver den her proces kortere for dig, og så bliver den ikke så pinefuld eller smertefuld. Lær at give slip. Så man kan sige, den her udvikling handler enormt meget omkring at lære at sige pyt. Lære at sige, kan jeg gøre noget ved den her situation? Ja, det kan jeg. Okay, hvis du godt kan gøre noget ved det, så gør noget. Hvis ikke du kan gøre noget, så sig pyt. Pyt, det må universet sørge for. Du kan ikke redde hele verden, og du kan ikke have alle dine bekymringer på dine skuldre. Det er der ikke noget menneske, der kan klare. Og så husk, når du lige går forbi toilettet, og du alligevel står og ordner dit hår og kigger på dig selv, så fortæl dig selv, hvor fantastisk du er, hvor vidunderlig du er, og hvor smuk du er. Fordi du fortjener i den grad det opløft. Altså, det sidste kort, jeg har trukket til dig, det er, hvilken krystal du kan styrke dig på her i september måned. Og du har fået en topaz. Tilgivelse healer. Og den her tilgivelse, den handler rigtig meget om, at du skal tilgive dig selv. Det er på tide at give slip på din undertrykte vrede, da det står i vejen for din sundhed og din lykke. Så i virkeligheden handler det her kort om den her maske, du er i gang med at smide, at du bliver mere sikker på dig selv og det væsen, som du er. Og det kommer altså til at konflikte lidt og give slip, men den her, når du endelig får givet slip, Så giver det dig en lettelse uden lige, og så ser du, at miraklerne kommer til at ske i dit liv. Det var, hvad jeg havde til dig i den her omgang. Tusind tak, fordi du kiggede med. Tak, fordi du deler, liker og kommenterer min opslag. Det betyder utrolig meget for mig. Jeg er jo
ovenud lykkelig over, at 17.500 mennesker har været inde og besøge min side bare i august måned. Og jeg har altså kun haft siden i 10 måneder. Så jamen altså, jeg kan ikke takke dig nok for al den opbakning, du giver mig. Tusind tak. Uden dig, der kunne det her ikke lade sig gøre. Så hvad hedder det? Tak for din gode karma, tak for din gode energi og tak for dine søde beskeder. Vi ses igen i oktober. Kan du have en fantastisk september måned. Hej!